Hej, mit navn er Lars Lynge. Jeg er administrerende direktør hos Masak i Danmark. Masak er en virksomhed med over 100 års erfaring i produktion og servicering af CNC-styrede værktøjsmaskiner. Da jeg tiltrådte i 2017, var en af mine første opgaver at finde ud af, hvordan skal vi videreudvikle Masak. Helt klart så jeg et potentiale i at skabe en ny virksomhed i Danmark, som ikke skulle ligge i Ringsted. Vi skulle være tættere på hovedparten af vores kunder. 75% af alle vores installationer ud af de 2.200, vi har i Danmark, ligger vest for Storebælt. Derfor faldt valget på Middelfart. Hej, mit navn er Morten Rasmussen, og jeg er fabrikschef her på Rynkeby Maskinfabrik. Rynkeby Maskinfabrik er en 128-årig gammel virksomhed, som i dag leverer spontane bearbejdning til en række danske firmaer. Med vores centrale placering midt i Danmark er det vores intention at skabe et højteknologisk CNC Pitstop, som er en legeplads for nuværende og kommende kunder, studerende, leverandører og samarbejdspartnere. En investering i en Masak-maskine er jo en investering for livet. Vi har maskiner i Danmark, som er over 40 år gamle, og vi kan stadigvæk skaffe reservedele fra dag til dag til de gamle maskiner. At Masak nu er flyttet til Fyn og har åbnet deres hovedsæde i Middelfart, jamen det er vi rigtig glade for. Men det med, at de ligger i vores egen baghave nu nærmest og har fået de her flotte faciliteter, hvor vi kan komme og se deres udstyr og holde møder og sågar tage vores kunder med til dem, jamen det betyder selvfølgelig også rigtig meget for os. Vi har 45 dedikerede medarbejdere hos Masak i Danmark, og den mest erfarne har 38 år anciennitet. Lige efter påsken tiltræder en ny ung fyr. Vi ønsker at bruge vores medarbejdere både internt, men i den grad også ude hos vores kunder, således at de kan løse de udfordringer, som I står med. Men gennem alle årene, der har vi haft et rigtig godt samarbejde med Masak her, og det er selvfølgelig også derfor, vi bliver ved med at købe maskiner af Masak. De passer rigtig godt til de emner, vi har, og så kan man sige, jamen, så har der bare altid været en god relation imellem medarbejderne hos Masak og medarbejderne her på Rynkeby Maskinfabrik. Og det er nok noget af det, der er allervigtigst for os. Vi er selvfølgelig rigtig glade her på Rynkeby Maskinfabrik, når nogle af vores kunder anbefaler os til andre mulige kunder. Og der kan jeg også kun give mine varmeste anbefalinger til at kigge forbi Masak, hvis man har brug for maskiner til blandt andet spontane bearbejdning, som vi bruger, eller maskiner i resten af deres sortiment. Man skal selvfølgelig vælge en Masak-maskine, fordi den kan løse opgaven, og fordi den er klar til morgendagens opgave. Man skal også vælge Masak, fordi at man hos Masak kan få den service, man skal bruge efterfølgende. En ting er at bare købe en maskine, men man skal også sørge for, at man køber det, der er omkring maskinen. Der er vi den rigtige partner for jer.